Jamen, jeg kom sådan ind i det sådan ligesom lidt anderledes. Jeg kommer fra en helt ikke-troende familie. Jeg var ikke døbt. Jeg skulle ikke konfirmeres. Det lå slet ikke i kortene. Og så gik jeg på en skole, hvor jeg havde det rigtig dårligt. Og så flyttede mine forældre mig til en bedre skole. Og der var kun én skole, der var bedre i området. Og det var faktisk en katolsk privatskole. Og så begyndte jeg sammen med mine klassekammerater at komme i kirke, fordi det skulle man på den katolske skole. Og man kan sige, at det vagte sådan en tro i mig, som jeg aldrig nogensinde havde været i kontakt med før. Måske en søgen efter noget spirituelt og noget guddommeligt. Og det var en helt ny følelse. Og så valgte jeg som 16-årig at blive døbt og konfirmeret. Og det var lidt specielt. Altså min far var mega sur, fordi jeg gerne ville konfirmeres, men han endte med at blive rigtig stolt af mig, men han synes godt nok, det var stramt, at jeg havde valgt det. Så det er en meget ikke-troende familie, jeg kommer ud af. Så begyndte jeg jo at læse teologi på et tidspunkt, fordi jeg synes, det var en spændende uddannelse. Og det er jo en samfundsvidenskabelig uddannelse, som minder sådan om en humanistisk uddannelse. Og jeg synes, at det virkede rigtig spændende. Jeg havde tanken om, at jeg skulle i hvert fald ikke være præst. Og det er der mange, der siger, når de begynder at læse teologi. Og så ender det alligevel anderledes. Så ender vi her alle sammen. Det kan ske for selv den bedste. Så så det var sådan ligesom min vej lidt ind i det, kort fortalt. Hvis I har flere spørgsmål, så skal I bare skrive det her i kommentarfeltet, så vil jeg meget gerne svare på jeres spørgsmål.